Lige præcis, der er masser af kår i hjørnerne. Som alle sammen, så den passer godt nok, ikke? Og jeg har så ikke lavet de der kantudskæringer i hjørnerne, det gad jeg ikke at bruge kræfter på. Nej, det klarer vi med en fil, ikke? Altså, jamen, det lader vi, når vi får skåret det rigtige print, så lader vi dem gøre det. Fordi de gør det med en fræser. Så fræser de omkredsen. Ja. Og har lige 4-6 breakout tabs i hjørnerne til at bære det hele. Godt. Men det må vi vel sige, at det var sådan de fysiske forbindelser, som jeg synes, vi må sige, at dem har vi fået styr på, ikke? Det ser ikke det ser rigtig godt ud. Så kunne det være, at vi skulle skille den ad igen og lige få sat den. Ja, et billede af sandwichen. Få den. Kom så. Hvad hedder det? Få sat den der ned med 7 huller. Tomme først, og så, mens vi stadig kan huske, at det er 7, vi skal tælle til. Jeg stadig har sendt mig den der tælle. Jeg skal tjekke en Gmail-account. Nå ja, det er rigtigt. Men vi har også afstanden her. Jamen, det har vi. Ja. Plus at vi i øjeblikket ikke har, altså der har vi ikke, vi har ikke lodningen til den, vel? Så, så nu lægger vi den der, og så lægger vi den der, og så tæller vi, der var 4 ben der, så er der 8 ben der, så skal den sidde der. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tomme, ja. Det ser rigtigt ud. Gør det ikke? Det lyder fornuftigt, jo. Ja, det var glimrende. Det var de fysiske forbindelser, hvor man må sige, at det var jo glimrende. Det var da herligt. Der ser ud til at være en vis overensstemmelse. Ja. Og så var der noget med benene, om jeg så må sige. Den, der ligger der, det er de derhen af. Men da det jo netop er nogen, som vi ikke skal bruge, så er det jo ikke så underligt, at de ikke er med på, vel? At der ikke er noget kår på dem. Nej, så det bliver vi jo ikke, vi bliver ikke kede af det. Altså vi bliver måske kede af det, vi så den første gang og tænkte, gud, hvad er det for en, vi ikke... Men ellers så er det jo lige meget. Det er jo helt lige meget. Yep. Så det er godt nok. Så det vi skal ned og have fat i, det er de ben dernede. Der skal være 4 stelben i en blok. Og det er dem, der Så er der 2 powerben ved siden af. Det er dem, hvor vi skal have fat i dokumentationen fra Gumspace og se, at det passer med den tabel her, ikke? Ja. Som er noget med 47, 48, 49, 50 og 51 og 52. Det er dem, der er power. Og så var der de ben, som jeg havde givet til dig, som var ground. 29, 30, og så er der en analog ground, som jeg ikke er helt sikker på, hvad forskellen på den her, ikke? Men altså 29, 30 og 31. Ja, 32 også med. 32, det er power ground, ja, igen. Ja, og det... Og jeg har der i hvert fald 4 der er bundet sammen. Ja. – 29, 30, 31, 32. Ja, det er glimrende. Hvis man tæller fra den rigtige side. Hvis fra den ene side, hvis man tæller fra den ene side. Og så må man stille spørgsmål om det nu var den rigtige side, vi var begyndt at tælle på. Ja. Ja, det er jo herligt. Og de 2 ben ovenover, det er forsyningsben. Det er always on benene. 27, 28 Ja. og 25, 26. Og det er dem, det kunne tænkes, at vi skal have fat i, hvis vi skal have en real-time clock. Er det sådan der? Ja, som printet er lavet i dag, der er pikken wired til 3,3 volts forsyningen, der altid er tændt.